Nu er vi jo kommet herhen med Nimbus, at nu skal vi lige have lidt stimuli på, ikke? For alvor. Vi skal have, jeg har bolde i lommen. Så nogle, de her almindelige bolde. Også den her bold. Og så har vi taget havetraktoren. Fordi det er jo også en bil. Det kunne også godt være en græslåmaskine. Men det jeg gør, det er, at jeg tager ham egentlig herhen. Sådan. Skal I se. Ligesom hun er hen og snuse til den, ikke? Så lægger jeg bare lige den her bold dernede, og der er en bold her. Sådan. Nå, den kan jeg have i lommen her, ikke? Han får lov at snuse til den. Jeg lægger en godbid. Siger Wendy, den vil jeg da også gerne have. Så siger jeg lige til Wendy, kom, afsted med dig, du. Så får han lov at snuse. Han får lov at træde op på den. Få en godbid. Snuse til den. Hvad går det her ud på? Hvad dufter den af? Og den giver godbidder. Og det er jo fint. Kan du ikke nå den, skat? Og man er jo også kun en fransk bulldog. Så tager jeg ham lige ned igen. Sådan, så han kommer ned, ikke? Kom, dreng. Og nu larmer det altså lidt. Fordi at, nu vil du gerne ud og køre bil, hva'? Og jeg starter den ikke, mens jeg sidder på den. Jeg siger lige til Honey, Smilla og Windy, at de lige skal søge, ikke? Søger. Skal jeg lige have ham ned? Nimbus. Ja. Smider bare godbiden ned, ikke? Så starter vi. Og jeg kører ingen steder. Det larmer af helvede til, men jeg kører selvfølgelig ingen steder. Jeg er her egentlig bare. Og nu siger han, nå, jeg vil da godt lige deroppe på. Men bare rolig, jeg slår ikke græsset. Jeg skal bare køre. Og jeg gør det bare egentlig til ingenting, at det her er ikke noget. Jeg sætter den i gear. Bum. Jeg kører langsomt. Og han får godbidder. Men han skal selvfølgelig gå på den rigtige side. Nimbus. Kom her, dreng. Der, nede på jorden. Kører jeg lige så stille og roligt med ham. Og smider en godbid. Så det kan tage sig. Og går ved siden af mig. Sådan der. Så han ikke angriber dem. Så vi bare tager det stille og roligt. Jeg kører lige lidt stærkere. Sådan der. Jeg er nødt til at vente på ham, fordi jeg røg lige ned ved høje græs. Ja, så må man lige gøre det der også. Den del af det, det gør ikke noget. Han skal lige være færdig. Sådan. Nimbus, kom. Godt. Jeg kan se, hvor ligeglad han egentlig er med den her. Når der er, vi gør de her ting. Jeg venter jo selvfølgelig på ham, fordi han har snor på mig. Jeg gør det op fra siden, sådan så det er, det ikke er ham, der jagter mig. Ja. Kom, dreng! Så gør vi sådan her. Over på den anden side. Sådan der. Takket. Og godt skal jeg. Sådan der. Så kører vi igen. Kom igen. Det handler jo om også at få stoppet, mens vejen er god. Så det vil sige, jeg stopper egentlig her. Stopper traktoren. Jeg har egentlig bare lige så stille og roligt. Fordi det her, det er jo første skridt til... Så godt skal jeg. Sådan det her. Det her, det er jo første skridt til, at vi også skal ud og træne rigtige biler. Altså, som ikke er den her. Og det er jo selvfølgelig noget andet, når at jeg sidder på havetraktoren, og han kan se mig. Det er klart. Så siger Smilla, nu gider hun ikke det der. Det kan du lige holde op med. Så siger hun lige stop. Ikke? Så træder jeg bare på ham. Det er ikke, fordi hun er sur på ham. Det er bare, fordi hun siger, det skal du holde op med. Ikke? Kan du se, nu har han lige det her igen med, jeg vil godt lige hen til en hund. Ikke? Og specielt hende der, fordi hun kunne være lidt sjov at lege med. Ikke? Wendy, back up. Og Honey siger også, det der, det kan du godt stoppe, ikke? Nu kan du godt lige være lidt høflig, ikke? Så står vi lige så stille og roligt. Og han gør ikke noget.
Det gør ingenting. Sådan. Han skal igen, ligesom i den sidste video, der skal han jo, så skal han jo gøre noget, som det er, at han kan i forvejen. Og det vil sige, jeg vil jo gerne, jeg ignorerer det der, jeg er slet ikke sammen med ham, før det er, han gør det rigtige. Han skal jo egentlig bare sætte sig ned og kigge op på mig, ikke? Lige så stille og roligt. Sådan venter vi bare. Det er det, der er det væsentlige her. Det er vigtigt. Det er, at man venter på de rigtige ting. To sætter sig ned, så er det ikke dem lige pludselig mere, så er det hende der bevæger sig, der har interesse. Og jeg siger ikke nej. Jeg gør ingenting. Jeg slukker bare. Altså, jeg gider ikke at være sammen. Hvad var det? Siger han. Du er voksen. Og du siger lige til mig, nu har du godt opført dig ordentligt. Og han venter på, at han er faktisk forvirret nu. Han venter på noget reaktion. Og der kommer ikke noget reaktion. Hverken for mig eller for hunden andet, end at når han går i overload, så siger de to små, du godt stop og godt lade være. Ikke? Wendy gør det jo selvfølgelig ikke, fordi det er hun ikke gammel nok til endnu. Når han tilbyder sig til mig, det kan jeg gøre ved egentlig at gå lidt væk. Men jeg vil gerne have, at jeg egentlig bare er i stimulien. Altså, vi kom jo fra den her havetraktor omkring det her, ikke? Hvor at jeg gerne vil have, at det er, at han så egentlig selv trækker den op af hatten. Og det kan godt være, at tage lidt tid. Men vi har jo alle den tid, der skal til. Der kigger han på mig. Det vil sige igen, det var halvt. Han kommer hen og er ved siden af mig. Han kigger på mig. Og egentlig godt det her, han egentlig også bare sætter sig ned. Men jeg skal ikke fortælle ham det. Hverken vise ham det, eller sige det verbalt. Vel? Jeg skal heller ikke vise ham det med håndbevægelsen. Vel? Jeg vil ikke sige det, fordi så gør han det jo bare. Han skal finde ud af, at det der, det er ikke måden at være sammen på. Der er ikke nogen, der gider være sammen, når vi gør sådan der. Det hjælper altså ikke noget. Bliver han frustreret, kan jeg se det, så vil han godt lege lidt med mine fødder. Men så står jeg selvfølgelig bare stille med dem. Ikke? Han kender ikke 100% løsningen. Og det er fint nok. Det gør ikke noget. Der er kun én måde at lære det på. Ignorere. Og så have det rigtige stykke værktøj. Det har jeg også med de tre hunde her. Ikke? Så flytter jeg mig en lille smule væk fra ham. Altså, eller væk fra de to, tre andre der, ikke? Træder her. Det er simpelthen for, at så er stimulien ikke lige så stor, vel? Det skal man altså være god til at flytte sine fødder, ikke? Sådan der. Så begynder han at gøre noget andet, og vi er på 1,5-2 meters afstand, ikke? Og det er det, der skal til. Begynder han at kigge på nogle andre ting. Sådan der. Så gider jeg godt at være sammen, siger Wendy. Hvis du tier stille og er nede i ro, så gider jeg godt at være sammen. Men vi skal bare huske, at det, der foregår op i hovedet på hunden lige nu, der kører karuseller og gynger og rutsjebaner ind i hjernen lige nu. Ikke? Altså der skal virkelig findes løsninger. Hvordan gør vi det, ikke? Ser han en eller anden flue, som egentlig også bare er der. Og det er derfor, vi altid træner med snor på. Det er, at fordi så kan vi altid styre, hvor de skal være, og hvor de ikke skal være. Ikke? Så når først han har snuset og sagt hej, så er der jo ikke det store. Jeg skal lige have min sko med mig her. Sådan der. Men for at det skal sætte sig på langtidshukommelsen, så er vi nødt til at vente, simpelthen til han selv laver den løsning, som han har fået for så mange tusind andre gange før. Han gør det rigtigt nu. Han gør det rigtigt ved at komme hen og sætte sig ved siden af mig. Det sidste, det er bare godt tænke mig, at han af sig selv kiggede op på mig. Ikke? Og så tænder jeg. Og fortæller ham, at hold nu kæft, jeg er glad. Fordi vi skal huske, at, altså ikke hysterisk, vel? Men vi skal bare huske, at den sindstilstand, hunden er i, når vi belønner, det er også det, du får. Så jeg vil gerne lige punktere, lige ned og slappe af. Og så han går rundt om den varme grød. Det er mig, der er grøden. Kigger han på mig der. Sådan der, dreng. Sådan der. Og det er den her sindstilstand, jeg gerne vil have ham i. Og det er der, jeg gerne vil belønne. Jeg vil ikke belønne for alt det andet. Fordi så er det jo det, jeg får for fanden. Så siger Wendy, jeg kan da også godt lige sidde der. Ikke? Og så kan jeg da trække de andre frem og sige, fordi vi er i det, vi er i nu. Så giver jeg godbid på navnet, ikke? Nimbus. Wendy?
Honey. Nimbus. Så træner vi navn lige pludselig. Smiller. Ja, frem og hen. Nimbus. Åh, oh, ja, det var også rigtigt. Det var dig, der hed Nimbus, ikke? Windy. Og når han ikke kigger, så kalder jeg Nimbus. Kan se. Så ingenting, så slukker jeg. Fordi meningen var jo, at han skulle kigge op på mig, ikke? Men det gør han så ikke. Og igen, så gør jeg ikke noget andet, korrigerer og alt muligt andet, sætter ned og alt muligt andet ting. Nej, lad ham nu tænke færdig, fordi det er det her, der sætter sig på langtidshukommelsen. Det er det her, der sætter sig. Hvis vi gør det hen, hvis jeg gør øvelsen færdig. Hvis jeg nu bare havde hævet ham tilbage og sagt, nej, kan du sætte og alt muligt andet, så får jeg det ikke. Så får jeg det her, og det er ikke det, jeg vil have på den lange bane. Windy. Så får Windy bare i stedet for. Sådan der. Smiller. Jeg kører bare videre. Honey. Windy. Og han vil så gerne hen til hende. Så går han i mode igen. Kan jeg se, jeg kan faktisk træde ham lidt mere baglæns, uden at rykke snoren med foden. Og igen. Men sådan her skal vi træne tingene. Lige så stille og roligt. Det var så bare lidt for tæt på, kan I godt se. Han trækker frem. Det hjælper ikke noget. Det hjælper ingenting. Windy. Søger. Så trykker jeg bare dem lidt væk, ikke? Sådan så. Nå, det var ikke. Altså, hvad opnår han med det? Det der med at ligge sig ned og trække efter dem. Hvad? Nå, men så gik de væk. Og det vil også sætte sig. Og sige, jamen, det nytter altså ikke noget at trække sig væk imod. Eller trække sig hen, hen imod dem. Så kan du se, nu kigger han og scanner. Det er fantastisk. Det her, det lærer han af. Nå, han kan jo godt se, at de andre, de går og tager godbidder ned i jorden. Tænk, hvor er de hen? Jeg kan jo ikke nå dem. Nej, det kan du ikke. Men du kan til gengæld kigge op på mig, så får du en, ikke? Eller for at ligge dernede. Der kiggede han så også op, ikke? Nu lagde jeg en hernede. Der kiggede han så også op i det, jeg smed den ned, ikke? Så det er det, han får for. Lige så stille og roligt. Og det eneste, vi ikke kan i hele verden, det er, at vi kan ikke trække vores hund væk. Der er ingen læring i det. Så er det jo, så er der det læring i, at så skal den bare arbejde i trykket, og det er jo ikke særlig fedt, hva'? Så han står frem i trykket nu. Han er vant til at arbejde i tryk. Det har han jo gjort i et års tid nu, når der er noget, han godt har villet. Men her, der bevæger jeg mig ikke. Det vil sige, han får altså ikke noget ud af det. Bare det, du har snoren i hånden og står sådan her med den, jamen, så er der tryk i den, og så kan det betale sig og ikke betale sig. Det er ligesom en blinklys, så kan det betale sig og ikke betale sig. Det lyser, ikke lyser, lyser, ikke lyser. Ikke? Og derfor er det rigtig, rigtig godt at bruge fødderne. Nu trækker han så den rigtige løsning. Ikke? Der. Og jeg vil egentlig gerne have, at inden jeg slutter nu her, jeg ved godt, den bliver lang videoen, men jeg vil egentlig gerne have, at, det er, at vi kommer hen i at lave den fede øvelse, som jeg godt ville med navnet. Ikke? Så jeg trykker dem der hen med et par godbidder. Siger til ham, sæt. Tager snoren op. Træder ham kort. Ikke så han kan mærke det, men bare kort. Nimbus. Honey. Nimbus. Du hedder jo ikke Nimbus, men det kan betale sig at hedde Nimbus, har du lige hørt, ikke? Så hun får selvfølgelig ikke, fordi hun trækker frem. Og det er en fejl, at hun trækker derfrem. Wendy, alle. Sådan. Det er en fejl, at hun trækker frem, ikke? Det skal hun ikke gøre. Nimbus. Nimbus. Nu siger jeg ikke hendes navn. Nimbus. Fordi at det er hende, der laver fejlene. Lige nu, ikke? Smiller. Honey. Nimbus. Der kan jeg gøre det, da hun er gået væk. Windy. Sådan der. Jeg kan se her. Nimbus. Kom, dreng. Nu har han løs snor, ikke? Altså sådan, så han kan lige sige hej og dag, og så fik han det, ikke? Lige så stille og roligt. Og nej, hun er ikke på vej i løbetid, lille dreng. Så træder jeg lige på ham igen, ikke? Det er derfor, det er så behændigt at arbejde med snor, ikke? Så trykker de andre væk ved at sige, at de skal søge det over bagved. Honey, smiller. Wendy, søger. Han kigger, og jeg siger, kom dreng. Sådan der. Så vi træner lige så stille og roligt på det her. Kom dreng.